I den buddhistiske lære er middelvejen den vej, som Gautama Buddha nåede frem til, man skal følge for at opnå oplysning. Middelvejen er munkenes vej midt imellem den fuldstændige askete og et liv i overdådighed. Det her er prins Amar. Han er den rigeste prins i hele verden og har altid fået serveret alt på et sølvfad. Han har aldrig været ude for paladset, så han har aldrig oplevet det virkelige liv. Han er ikke oplyst, for han har ingen medfølelse. Det her er Lea. Hun har valgt at blive asket og spiser derfor ikke noget for at opnå oplysningen. Det duer ikke, for hun er så sulten, at hun ikke kan koncentrere sig om at meditere. Og jeg er Buddha. Jeg har ikke for meget, og heller ikke for lidt. Jeg har søvn og hvile, og jeg mediterer fredeligt. Jeg er Buddha. Jeg har fundet middelvejen, og jeg er oplyst. Buddha Breakdown! Vil du være Buddha, skal du leve middelvejen. Styr dine lyster, jo, du skal styre dig. Men pas på, det kan nemt blive for meget af det gode. Det er sket i shit, noget lort kan du tro. I skal ikke have for meget, og heller ikke for lidt at være klog og oplyst af det f***ing shit. Yeah.